Jeg står her uden for haven sammen med Daisy på dag 3, og det jeg egentlig vil nu, det er, at jeg vil gerne ind i haven. Den kender hun jo godt, men som I lige kunne se, så ligger Honey og Smilla og Sepp derinde. Det, der ligger i det, det er, at når jeg kommer ind, så bliver hun jo noget overrasket, Daisy, og siger, hey, der er nogle hunde. Så det er en stimuli, vi egentlig sætter på. Men jeg vil gerne vise jer, hvordan hun reagerer. Jeg ved det ikke, fordi hun har jo ikke set de her hunde. Hun ved godt, de er der et eller andet sted rundt, fordi at hunden, der er her på matriklen, ved godt, at der er hunde. Det, I andre kan gøre, det er, at I kan få tre naboer til at gøre nøjagtigt det samme. Det vil sige at stå med hundene i snor, og de egentlig bare er der. Altså finde tre hunde, der godt kan. Så prøv lige at kigge på Daisy, når det er, vi kommer ind. Og så skal jeg vise jer, hvad det er, jeg gør for at få den her ro. Daisy, kom. Nu kommer jeg rundt hjørnet, så ser hun dem. Der. Så går jeg jo selvfølgelig langsomt, fordi det kan vi godt. Hun begynder at snuse lidt. Se, hvordan der ledes. Jeg kommer bare lige ind i åbningen her, cirka. Her er jeg et eller andet sted mellem 4 og 5 meter fra dem. Hun kigger lige så stille og roligt. Det gør de tre andre også. Forestil jer, at det var tre mennesker, der egentlig bare stod med hver deres hund. Hun står og kigger. Jeg siger til hende, Daisy, sæt. Sådan. Hun må gerne sidde. Altså, jeg går helt tilbage til øvelse 1. Kan du se, hun vil ned og snuse i jorden. Og jeg siger, så langt skal du ikke gå. Du må gerne kigge, men du skal ikke ned og snuse i jorden. Du skal egentlig bare være her. Hun prøver at tage næsen ned for at fange duften af dem. Jeg tager hende lidt tilbage. Der. Daisy, sæt. Og bliv. Så det, I kan se, det er, at jeg er gået tilbage til den aller første øvelse, som vi har lavet. Altså stå stille ved siden af mig. Nu har jeg bare skruet voldsomt op for stimuli. Og jeg kunne have skruet det endnu mere voldsomt op ved, at de rendte rundt. Men det er jo ikke det, jeg starter med. Jeg beder bare de her tre figuranter, om der så var et menneske i den anden ende ved hver hund, om egentlig at gøre det samme. Bare stå stille, bare vær der. Det er måden, vi træner det på. Det er jo ikke noget med, nu vil jeg gerne se, de hopper rundt, og de gør af hende og alt muligt andet. Men prøv at høre, det er jo ikke succes. Så vil hun jo hoppe og springe og danse. Vi ved jo rent faktisk ikke engang, hvordan hun har det med hunden, fordi det er enet ejeren ikke. Vi kan høre, der står også en hund derovre og siger, hvor, som hun har kigget lidt efter. Og det er fair nok, men hun har mere koncentreret om de her tre, fordi de er jo tæt på, dem kan hun se. Men prøv at høre, man går langsomt frem, hvis vi skal have succes, så skal vi jo undgå fiaskoerne, det er klart. Og jeg ved, jeg kan få succes ved at komme ind, vise, lade hende scanne, hvad er det, der sker? Jamen, der er bare tre hunde, der egentlig, I kan se, at Sepp, han har lagt sig til at sove. Det er jo en sindssygt dæmpende adfærd, de har alle tre. Den ene med enden til. Sepp ligger sig ned og sover. Smilla ligger bare der og kigger på hende. Og så se, hvad der skete her med Daisy. Daisy er jo rigtig god til at have fået godbidder for at egentlig bare lægge sig. Så det er en adfærd, hun egentlig lige trækker op af hatten nu. Og så giver jeg hende for det igen, selvfølgelig, med den her stimuli på. Og jeg bad hende ikke om at lægge sig. Hun lagde sig bare. Og det betyder, at det tog egentlig 30-45 sekunder for hende at finde ud af, okay, hvad var det? Det svarer lidt til, at jeg åbner en dør og siger, jamen, der er det her herinde. Så undersøger du lige, hvad der er, og siger, nå, okay, er det bare det? Så kan man lukke døren igen og sætte sig ned og slappe af. Du ved jo ikke, hvad der er bag døren. Det ved hun jo heller ikke. Så hun tager ind og siger, nå, okay, det er bare sådan tre hunde der. Det, jeg så gør nu, det er, at i stedet for at begynde at piske rundt og alt muligt andet, siger, nå, det går meget godt, kom, skal de ikke hilse på hinanden? Nej. Det skal de ikke endnu. Et, så ved jeg ikke, hvordan hun har det, om hun laver udfald, hvilket jeg ikke tror, hun gør. Jeg tror faktisk bare, at hun er en slags hund, som er det, vi kalder uhøflig, bare vil lege på den hårde måde. Du ved, skal vi ikke lege, skal vi ikke lege? Jeg tror faktisk ikke, hun vil bide mig. Men det, jeg vil gøre nu, det er, at jeg egentlig tager og ser, om jeg kan arbejde med hende lige så stille og roligt. Det vil sige, i første omgang, gider du overhovedet tage en godbid? Det gider hun godt. Og så får vi noget spytproduktion i gang, og det er rigtig godt. Så slapper hun af. Det vil sige, at hvis ikke vi træner, så er hun ikke længere uden end i det gule felt, og det er rigtig godt. Så kan jeg prøve med hende lige så stille og roligt og sige, og få hende op at sidde. Daisy, kom. Der. Sæt. Daisy, sæt. Sådan. Jeg smider snoren og træder på den. Træder den selvfølgelig kort, så ikke hun vælter mig, det er klart. Så ser jeg, om hun kan noget af det her. Altså nogle af de her øvelser, som vi har gået og lavet. Kan du lave target? Nu tabte jeg den lige dernede, ikke? Daisy, kom. Der, sæt. Og grunden til, at hun ikke står og siger, wow, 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 og alt muligt, det er, at vi har gjort alt det andet i dag 1 og 2.
omkring alt det her. Og vi har øvet det rigtig, rigtig mange gange selvfølgelig. Ud at gå tur, target, gå pænt, følge efter mig, lave alle de her forskellige ting. Så derfor kan vi, hvis jeg bare havde gjort det på dag 1, så ville hun stå og gøde af dem. Selvfølgelig ville hun det. Og nu udnytter hun lidt, at det er, at jeg ikke har trådt hende så kort, så hun siger, at jeg kan lige snuse og alle de her ting. Og det vil jeg i bund og grund ikke have, fordi det er ikke der, vi er endnu. For derfor, så derfor siger jeg til hende, kom, Daisy, kom. Sæt. Og stiller hende tilbage til aller første øvelse. Sæt dig her og bare vær. Lige så stille og roligt. Du skal ikke have næsen i jorden. Jeg beder de her tre om stadigvæk at være der, figuranterne. Det er de så. Det ved de godt, at de skal være. Nu tager jeg så og siger, okay, jeg kan altså, du kan altså arbejde med mig, selvom der er nogle andre. Det er godt. I kan også gøre det over på en træningsbane med, at nogle andre egentlig bare er der. Og så er det det her, I træner på træningsbanen, ikke? Når jeg nu begynder at bevæge mig, og det gør jeg lige om lidt, så tager jeg en behørig afstand, og det kan være 2, 3, 4, 5 meter, alt efter hvor hunden er, alt efter hvad det er for en hund, du har. Og så er jeg jo selvfølgelig imellem hundene, det er klart, så jeg går altså i det her tilfælde højre om, klokken rundt, og så er de der hunde i midten, og så går jeg rundt med hende som den store viser. Fordi så er jeg der imellem. Et, det giver dem tryghed, de der tre hunde, der er derhenne, at jeg har styr på situationen. Det er trods alt mig, der bliver angrebet først, inden at de bliver angrebet. Og det har de det fint med. Så lad os prøve at se. Daisy, kom. Sæt. Du går skæn. Ah, du godt. Hun får lige en god pølse her. Kom plads. Kom. Sådan. Og der er vel 3 meter derhen nu. Her er det tilladt at gå og snuse i jorden, ligesom det er ude på gaden, altså ude på vejen. Fordi hun skal lige lugte, hvad er de der for nogle størrelser? Så vi går egentlig bare rundt, lige så stille og roligt her. Hun har ikke den store interesse i hundene. Hun har mere interesse i, hvad er det derovre? Eller ikke, hvad er det derovre? Hvad er der nede i jorden? Her kalder jeg på hende. Daisy, kom. Daisy, kom. Sådan det er. Det var godt, skat. Så kommer hun hen til mig lige så stille og roligt. Altså, ligegyldigt med de andre hunde, det handler om at gå rundt lige så stille og roligt. Så det er det her, at jeg gør. Jeg sætter hende lige her på et nyt spot. Sæt. Sæt. Daisy. Sæt. Sådan. Der er ikke noget, der er no mercy. Du skal sidde. Der er ikke så meget der. Eller lægge dig. Et eller to, hvad du har det bedst med. Og så er hun der. Den her træning, den kører vi meget. Og så begynder jeg lige så stille og roligt at få bevægelse på det her, når det er, at det fungerer godt. Og hun har det fint med det, ikke? Så god træning til jer derude. Det er det, at jeg egentlig gør den tredje dag, når vi begynder at sætte hunde på. Og I kan også gøre det, selvom I ikke har sådan nogle hunde. For I har nogle naboer og nogle venner, der har det. Og så kan de bare stå med deres hund i snor og gøre den agtigt det samme. De skal ikke gøre det, de skal bare stå stille. Super nem øvelse, og den er jo lektion 1, så det kan de jo godt. Så det er det. Så sådan kan vi hjælpe hinanden derude. Så god arbejdsløst. Nu vil jeg køre lidt videre med hende. Daisy, kom. Kom. Sådan der.